Hej og velkommen til Pension Skype. Jeg hedder Laurits. Og jeg hedder Eva. Og jeg sidder her, fordi jeg afsoner, og jeg studerer nede i byen. Jeg studerer også nede i byen. Jeg er ikke ved at afsone nogen dom. Jeg bor bare, fordi jeg synes, det er et meget spændende og inspirerende sted at bo. Og vi vil lige vise jer lidt rundt en gang. Ja. Så kom med. Ja. Det vi skal ind til nu, det er vores kontor, og derinde der sidder Sofru, og hun sidder sikkert og arbejder. Hun er pædagog her på stedet. Hej Sofru. Hej. Jamen, vi gik lige at tænke på, hvad du egentlig laver herinde på kontoret. Men vi laver det hele. Jeg kan næsten ikke komme i tanke om, hvad vi ikke laver. men som kort, så gør vi det bedste, vi kan for at støtte vores beboere, så de kan få lavet et ordentligt liv. Det er sådan, se dig hen. Yes. Ja. Dejligt. Nå, skal vi videre? Ja. Ja, vi skal op og se nogen der altså. Kom. Skam, det er en af to gange. Og vi har fået lov til at komme ind og se nogle af værelserne, så kom med. Jamen, jeg ser film og læser og hører musik, dyrker min hobby og hygger, snakker, har gæster på den jævne tids. Ja, men vi er jo slet ikke færdige nu med at se huset, og om lidt så skal vi ned og kigge i vores multirum, hvor vi kan alt muligt dernede, og det betyder rigtig meget for mig, for jeg kan spille en masse klaver, så kom med! Jeps, det er det så vores multimedierum. Det bruger vi til meget forskellige. Der er mange af dem, der studerende, de laver typisk lektier herinde. Eller folk sidder og snakker i sofaerne, eller så holder vi også møde herinde. Og vi kan også spille klaver herinde. Det kan være, du kan give et forsmag på det. Ja, okay. Så. Det her, det er så vores køkkener, hvor vi laver mad og snakker sammen og smører vores madpakker og sådan nogle ting. Hvad er det, Lille, der er kok i dag? Hvad står menuen på? Mad, han og kære, og nogle grøntsager og noget toffel til. Færdigt. Lækkert. Så er der så videre. Ja, og sådan løber man lidt i en fart. Men lad os gå lidt videre. Ja, og her har vi så haven. Her har vi både bålplads og urtehave med frisk salat og videre. Og så ved jeg ikke, hvad bruger du haven her til? Jeg bruger til mange ting. Vi har blandt andet grillet rigtig meget her i sommer. Vi sidder ved bålpladsen og hygger os som meget sent om aftenen. Til en masse leger og musik. Og så har vi nogle børn, som leger på vores legeplads, så der er altid liv i haven, i hvert fald. Så. Og det her, det er så vores pavillon og vores udkøkken, og her sidder vi rigtig meget om sommeren og griller. Ja, og det var så rundvisningen af vores dejlige hus. Og Laurits, hvis du nu har noget, du skulle sige om pensionsskejpen, hvad var det så? Ja, mest af alt synes jeg, det minder om en højskole eller en efterskole. Forskellen er måske, at folkene, der bor her, er langt mere forskellige. Det giver selvfølgelig nogle udfordringer i hverdagen, men det er også det, der gør stedet her nogen spændende. Jeg ved ikke, om opfattelsen er anderledes, hvis man er som afsoner. Nej, det synes jeg faktisk ikke, den er. Man har selvfølgelig nogle begrænsninger, men det indretter man sig bare efter.